og velkommen til min kanal. Jeg hedder Nicoline, og det her det er en video i samarbejde med Coco Panda. Den her gang der har vi teamet op for at være med til at sætte fokus på, at oktober måned er den internationale måned for brystkræft. Så jeg har lavet det her look, og jeg har taget udgangspunkt i nogle ting, som jeg forbinder med logoet og hele kampagnen i forhold til støtte brysterne og sætte fokus på brystkræft. Så det er de lyserøde elementer, vi har fat i dag. Det er meget atypisk mig at have noget farve på læberne, men jeg har gjort det en god sags tjeneste. Så som sagt, videoen er sponsoreret af Coco Panda, og alle de her fantastiske produkter, som jeg har brugt, dem kan du finde inde på Coco Pandas hjemmeside. Jeg har et link ned i min description box, som følger jer hen til alle de produkter, jeg har brugt. Så det er nemt og let for jer at finde det, og de har også mange andre super lækre produkter derinde, så hop ind og tag et kig. Hvis I kunne tænke at se, hvordan jeg har lavet det her look, så følg med. Vi starter med den her Meet Matrimony for the Bomb. Og vi starter med at gå ind med først den her farve, og så bygge op en lille smule med den her farve i globelinjen. Jeg bruger en fluffy blending brush, som jeg bruger i små cirkulære bevægelser. Nu går jeg ind med den anden farve, som hedder Matte Lopez, og bygger farven en smule op i globelinjen. Som det næste, jeg går ind med den mørkebrune hernede, der hedder Matte Reed. Jeg bruger en anden fluffy blending brush til at opbygge noget farve og noget dybde i globelinjen. Jeg tager den samme blending brush, som jeg brugte før, til at diffuse kanterne en smule og blende dem sammen. Jeg tager den samme mørke farve Matte Reed på en lidt mere tættet blending brush, som jeg pakker på. Jeg bruger min Makeup Revolution Conceal & Define Concealer til at lave en half cut crease. Jeg bruger en tilfældig blending brush til at blende kanten ud mellem min concealer og min øjenskygge. Så tager jeg den lyserøde Matte Thomas her på en flad børste og påfører oven på min concealer. For at lave en overgang mellem den lyserøde øjenskygge og den brune øjenskygge, der bruger jeg den her NYX Glitter Glue til at påføre det her pigment fra Inkblot, der hedder nummer 86. Jeg tager en lille smule af den lyserøde øjenskygge til at blende overgangen. Og så tager jeg en lille smule af den mørkebrune øjenskygge til at blende overgangen i den yderste del af øjenlågen. Det jeg har valgt til at forbinde med støtte brysterne i den her video, det er den her lyserøde liner fra NYX. Under øjet der blander jeg Matt Evans og Matt Lopez med en fluffy blending brush. Så tager jeg en mindre pensel og bruger Matt Reed. I den hvide kant bruger jeg den her lyserøde eyeliner fra NYX. Jeg har valgt at bruge Monsieur Big mascara fra Lancôme, og så har jeg toppet den med nogle dark lashes i Style Date Night. Til at afslutte looket, der har jeg den her blush fra The Bomb, Instant Long Wearing Staining Powder Blush i farven Twile. Åbenbart i en farve, som jeg ikke er super skarp til at udtale, men T-O-I-L-E hedder den. Den ser sådan her ud, og den topper ved lige et lille smule på kinderne. Sidst, men ikke mindst, har jeg den her læbestift, også fra The Bomb, der hedder I'm a Good Kisser. Det
det var det færdige look. Jeg håber, at I kunne lide det. Som I kan se, så er der en hel del fokus på lyserøde nuancer. Det er lidt atypisk for mig, men det er simpelthen for at hente fokus på støtbrysterne, som jo er fokus på i oktober måned. Så jeg håber, I kunne lide looket, og jeg håber, at I har lyst til at se med igen en anden gang. Husk at give videoen en thumbs up, og så ses vi igen næste gang. Mwah!